Kim, for 7-17. Den hund kan tale. Jeg lige netop set jer. Nu bliver far og jeg simpelthen nødt til at synge en sang. For der er noget, du altid må huske på, Jerry. Og det lyder nogenlunde sådan her. Du kan tale rent, uden at sige noget. Du kan bruge lys af dit ord forråd. Du kan sige lige hvad. Do you?